1941, den 7. december, lige før kl. 8 om morgenen, angreb Japan den amerikanske stillehavsflåde Pearl Harbor på Hawaii. Det var japanske bombefly, der fløj ind over flåden og bombede hundredvis af fly, og omkring 2.400 amerikanere blev dræbt. Angrebet varede cirka 2 timer, og det kom i bølger, hvor den første bølge bestod af 89 Nakajima torpedofly, 51 styrtbombefly og 43 eskorterende Mitsubishi jagerfly, som i alt gav 183 fly. Det var kommandør Mitsui Fujishida, som stod for denne angrebsbølge. Den anden angrebsbølge bestod af 54 Nakajima torpedofly, høj eksplosive bomber, 78 styrtbombefly og 35 eskorterende Mitsubishi jagerfly, som i alt var 167 fly. Der skulle også have været en tredje angrebsbølge, men det valgte Japan at aflyse. Det kom som en kæmpe overraskelse, at Japan lige pludselig havde bombet den største amerikanske flådebase uden noget rigtig modstand. Der var kun 2 amerikanske fly, der kom i luften, og de fik skudt 6 japanske fly ned, og man foreslog at tildele piloterne en fornemme orden, Medal of Honor. Men det blev opgivet, da piloterne var lettet på eget initiativ og uden at have fået ordre på det. USA kom ud af denne kamp som den store taber. Japanerne dræbte ca. 2.400 mennesker, hvor 2.335 af dem udgjorde soldater. Yderligere 1.143 soldater blev såret. Japanerne sænkede 4 slagskibe, 3 destroyer og 2 andre skibe. De beskadigede også 4 slagskibe og 3 krydsere. De ødelagde 188 fly og beskadigede 155. Og hvis man sammenligner det med Japans 65 dræbte, 29 fly der blev ødelagt, og de 5 mini-ubåde som blev sænket, så kan man vist godt sige, at Japan trækker sig ud så sejrigt ud af. Efterfølgende angrebet var blevet planlagt og forberedt godt. De japanske angribende fly blev bragt inden for rækkevidde af en japansk flåde, som havde sejlet krigsflyene ind over det nordlige Stillehav. Det var et angreb med en høj risiko for, at USA ville give gengæld. Forholdet mellem USA og Japan var i forvejen rimelig spændt, og det blev i hvert fald ikke bedre af, at Japan angreb. Alle Japans fjender blev støttet af USA, og det var også grunden til, at de angreb. Deres plan var, at når de havde sat USA ud af spillet, kunne de så stille og roligt erobre de andre store magter, som Japan kæmpede imod. Den 11. december 1941 erklærede Storbritannien og USA krig mod Japan. Samtidig med, at USA og Storbritannien erklærede krig mod Japan, erklærede Tyskland og Italien krig mod USA.